Nigerianeren, der giver bolden op, og så er vi i gang i Sundby Idrætspark. Glimrende lagt af her, Lukas Haren, og en 2-mod-2 situation, hvis de holder fra den. Christian Ege kommer med tilbage, og så en afslutning fra Jakob Johansson, men den i og med, at de har det her udsatte opgør mod Vendsyssel. Her det er Pierre Kjeldstrup, der smider bolden væk. Christian Thue Jensen har mulighed for at drive den, kan også lægge den til Andreas Lausen med en afslutning, der ja. Er rolig her over for to fremad Amager-spillere, så en afslutning, der ridder videre til Christian Kirkegaard, der kan afslutte fra distancen, og det er kommer igen helt tæt ind under mål. Prytz får den bokset, og en hovedstød på overlæggeren, og red på stregen, og en afslutning mere måske. Åh, ja, det er et virvar. Ja, der satser Stavgaard, altså det giver måske en mulighed her. Kirkegaard forsøger at overhale Thue Jensen. Det er godt kommet tilbage, og var der jo for den prikket til netop Kirkegaard og Samson Jette med en afslutning. Og der sender den her ud til et målspark for at åbne målkontoen, og det her opgør Andreas Lausen, det er faktisk ikke så tosset sparket til aften. Nu er de for hjælp til at sætte gang i det. Christian Thue Jensen med en afsbolden. En efter Tobias Anker. Oha, det er lige før, at Prytz kommer på mellemånden, og en afslutning og en redning ind på stregen. Forbi her. Nicolai Ritter kommer til baglinjen, og det er et godt indlæg, og en god mulighed til Fredericia. En afslutning, og det er en vigtig hårdtot, der kommer på fra Pierre Kjeldstrup igen. Kom til at sidde fast i fødderne på Samson. Lukas Haren kan ikke komme ud om Tobias Anker. Og det her, det koster altså en anden advarsel til Tobias Anker, og det er dermed et rødt kort til FC Fredericia. Han fik det gule kort omkring den her situation nede i feltet for lidt siden. Og det er altså rødt kort til Tobias Anker. Store, store protester fra Fredericia-spillerne. Det forstår de intet som... Nicolai Ritter. Godt touch af Ritter. Og så tager han altså en slalomtur hele vejen igennem. Anders Holvad med en afslutning, og han ligger den over i det fjerneste hjørne. Det er en så kælen afslutning fra Anders Holvad. Der ligger en dæmper på hjemmeholdets tilskuere, men det er altså til stor, stor jubel for gæsterne, der bringer sig foran med 1-0 her efter 78 minutter. Og det er sat op af Nicolai Ritter med en fremragende tur. Der er også et godt overblik, nærmest halvvejs liggende på kunstgræs, og den her afslutning, den er simpelthen følt over i det fjerneste målhjørne, hvor Jakob Prytz ikke har nogen som helst muligheden for at nå over til den. Han står bare plantet derinde, Jakob Prytz. Han kan ikke komme hele vejen derover. Lukas Haren løfter den over i det bagerste område. En stor mulighed, og den bliver hættet i jorden, og Henrik Alexander Jensen sparker, og det bliver det sidste. FC Fredericia, de vinder med 1-0 her i Sundby Idrætspark, og se hvad det betyder. Anders Holvad med scoringen efter godt og vel 78 minutter, og han får krammer hele vejen ind imod omklædningsrummet. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Stor, stor forløsning.